Hej, og velkommen til. Og velkommen tilbage. Jeg skal lige have mig med herover på. Der var noget lyd der. Super. Godt. I sidste uge fik jeg en udfordring af Pia. Om jeg skulle lave så mange kort som muligt ud af 30x30 papir. På sin vis, så var det nemt, men alligevel svært. Fordi man skulle lige ind og have det til at passe sammen. Og jeg ville også godt have, at mine kort skulle have standarden af sådan et her karton her. Det er en A5, jeg har bukket til en halv. Ja, ud af dem, der har jeg så gjort det her i tommer. Fordi det var 30,5 gange 30,5. Så jeg har sagt 12 gange 12 i tommer. Og I må gerne bruge den her. Dem her oppe, de er 5, og den er 3,5. Altså 5 tommer og 3,5. Og her der er den 6 tommer. Og det er det samme på alle fire her. Jeg har lavet sådan en lille skabelon her. Sådan der. Yes. Det er for den der deroppe. Og så er der dem ud siden her. De hedder 2 gange 3 tommer. Altså 2 på den side og 3 ned. Så har jeg de her lange nogen hernede, der hedder 1¼ undskyld, gange 5 tommer. Derudover så har vi så dem her herinde, der hedder 2,5 gange 3,5 cm. Jeg har tegnet det hele op på at være 100% sikker, inden jeg bare skærer. Fordi som I ved, når jeg bare skærer, uden at tegne streger eller noget som helst, så går det galt. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan skære, uden det går galt, når jeg har lavet streger. Husk nu, den her udfordring her, den gav jeg så til jer alle sammen. Så det er en konkurrence, og I kan deltage til og med onsdag kl. 20, hvor jeg går live og finder en vinder der. Så det er bare med at få lagt jeres bidrag op. Men lad os skære den her og se, om vi kan hitte ud af det. Jeg starter med lige at skære ned igennem her. Jeg lige har fjernet den her falsebøv her. Sådan der. Vi skærer der. Sådan. Og så vender jeg den om. Og lige skærer her. Sådan der. Og så skærer vi ned her. Og så har vi alt det med her, som vi også kan skåre. Nu ligger der alt muligt snask nede i rillen her, kan jeg se. Sådan der. Men det gør ikke så meget. Og det her papir. Det her blomster på modsatte side. Og det er faktisk dem, jeg gerne vil bruge. Men jeg bliver nødt til at skære efter den hvide linje, så I også kan se, hvor det er, at der bliver skåret. Og så er jeg også ikke kan se det. Og her der lægger man bare spids mod spids. Lige tjekker efter her i, om det nu også er spidsen, der sidder helt rigtigt. Og det tror vi. Jeg har bare tegnet for kært, kan jeg se. Sådan der. Vi tager den næste her. Ja, jeg har tegnet en lille smule skæv. Men det gør ikke spor. Det har ikke nogen betydning. For jeg vender dem jo om. Og så er der så her, hov. Sådan der. Så. Så de er også gået.
Så. Det smitter godt af, det der hvide noget, når man skærer i det, kan jeg se. Det, jeg har brugt, det er den hvide kugle. Den her, der hedder Uniball. Man kan købe den stort set alle steder i dag. Du kan også købe den på eBay og AliExpress og Wish og hvad de der sidder derude af. Sådan der. Tige stille. Lucy, hold nu op. Sådan der. Så pakker jeg lige den her skære væk. Så nu har vi 8 af dem, der hedder 1 1/4, og den hedder 5 ned. Dem har vi 8 af. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 stykker af dem. Dem ligger lige herover. Sådan der. Så har vi dem her. Og de hedder, kan vi se, 3,5. Og gange 2,5. Passer ikke meget godt? Nej, det gør det ikke. Jo, det gør det. 3,5 gange 2,5 tommer her. Og der har jeg 4 af dem. Og de små her, de hedder 3 gange 2. Og dem har jeg også 4 af. Og dem lægger vi herover til de andre, sådan der. Vender vi lige blomsten op af. Og så den her hedder så but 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 5 tommer her og 3,5 tommer der. Og den vender vi også pænt om. Sådan der. Super. Så fjerner vi dem. Godt. Så har jeg så taget en masse her og foldet på midten. Det er som sagt A5 karton, jeg har taget. Det her karton, det er fra ja. Det er fra Gita. Hobbyboden hedder det der. Fedt, man ikke engang kan huske det. Det er fra Hobbyboden. Og det her papir her har jeg fået af Helle. Derudover så skal vi så bruge et stempelsæt. Det er den her. Og den har jeg også købt hos Hobbyboden. Den hedder Dark Room Door Rubber Stamp. Og den hedder DDRS 176 Fine Flower Volume 2. Og der bruger jeg den der og den der. Og det har jeg allerede gjort. Ta-ta! Når det er så gjort, så har jeg fundet min lille ting frem her. Jeg har lavet så sådan en lille prøve her for at se, om alle farverne nu også gik meget godt ind i her. Og det gør de sommer, alle sammen. Så det er jo fantastisk. Og den her, det er Peeled Paint. Det er Forest Moss. Det er Fossil Lized Amber. Fried Burlap. Dusty Concord. Og Victorian Velvet. Nu lægger vi lige ud til siden her. Sådan der. Så gør jeg det, at jeg lige tager og lige propper lidt på. Det behøver ikke at være ret meget. Og så sætter jeg dem altid sådan, så jeg kan se, hvad der er hvad her. Og det her, det er bare en akrylblok, jeg har taget.
En af dem, som jeg også bruger til, når jeg stempler. Sådan der. Sådan der. Så har jeg så gjort det, at jeg har taget den lyserøde, proppet noget vand ned på. Jo, der var vand i. Sådan der. Og så har jeg kørt det stille og roligt her langs kanten. Og skubbet det lidt ud af her. Den her skal bare være mere grundfarven i blomsten. Så det er ikke så meget med skygge lige nu. Det er bare lige at farve ordentligt ud. Og jeg skal lige have et stykke vådserviet her. Du kan også tage køkkenrulle eller et eller andet, hvad du nu ellers vil have. Bare lige til at tvære ud her. Så tager jeg den gule. Dypper lige op i her. Sådan der. Så tager vi lige den gule igen. Og kører hernede, hvor der er de her mange prikker her, fordi det er der, hvor skyggen ligger. Sådan går vi ind og gør mørk. Og jeg ligesom dupper det på. Sådan der. Så tager jeg så den lille af. Nej, vi tager også lige lyserød herop. Så igen, jeg bruger den bare som bundfarve her. Så jeg farver det bare ind. Ikke noget med skygge eller noget som helst lige nu. Sådan der. Ja. Så det er lige dødt der. Så tager vi så den lille af. Også putter lidt vand på her. Lige tørre lidt af ude i siden. Og det lægger vi ind her. Og som vi kan se, så kommer det gule lidt mere ud, men det gør ikke noget. Så tager vi lige den lille igen her. Men det er simpelthen, fordi det ikke er blevet tørt endnu. Og så tager vi bare langs kanterne her. Nogle af stederne. Nogle af stederne slet ikke. I skal passe på med at have for meget vand på, og I skal også passe på med at have for lidt vand på. Sådan der. Og så prøver vi lige så stille og roligt og se, om vi kan trække det lidt ud. Skulle man nu få den for mørk, så er det jo bare at gå ind og lægge farve på igen. Det er, hvor man ellers gerne vil have det. Sådan der. Det samme kan vi så også lige her ved den her nede. Der kører vi bare her, hvor der er mørkt. Nu vender den godt nok på hovedet, men det er jo lige meget, hvordan den vender. Sådan der, og så trækker vi farven lidt ud her. Sådan der. Så tager jeg den, der hedder Fried Burlap. Vi kører stille og roligt ned langs her. Ikke over det hele, men bare lige lidt. Så tager jeg så den, der hedder kan I se her, Forest Moss. Og kører også rundt her. Så tager jeg lidt af den lyse her, der hedder Pale Paint. Kører lige lidt ned her. Lidt mere hernede. Så går vi op og tager Forest Moss. Og blander sammen.
Og så laver vi de her små dutter herude. Og det kører vi også lige rundt om. Om her med, hvor det er, der er alle de der mange dutter på. Sådan der. Når det så er helt tørt, så tager jeg den lyse her, der hedder Peel Paint. Og gør et båd her, så der er meget, meget lidt farve på. Og så farver vi bare rundt om her. Og når vi har gjort det, så sætter det sådan her, når det er tørt. Så det første, der vi farvelægger først, lægger vi det grønne på her. Derefter, så klipper vi det ud, så det ser sådan her ud. Smadret smart. Yes. Jeg er ikke med det mere. Og for at nå det her, I skal gå til spilde, så kan man lige gøre det, man sprøjter noget vand på, og så kan man køre noget akvarelpapir henover. Men det gør jeg ikke lige nu, eller i dag. Så det jeg gør, det er, at jeg tør den bare pænt af. Sådan der. Og så sætter jeg mig op her igen. Sådan. Og den sætter vi pænt væk. Den skal vi så ikke bruge mere nu. Nå, når det så er gjort, så har jeg taget mit sæt her fra Tonic Craft Kit. Det er nummer 19. Jeg mener, det er nummer 19. Jeg har fået byttet lidt rundt på nogle af mine bogstaver og sådan noget her. Og der har vi så de forskellige ord her. Og vi har også her, der står believe og dream with love og så videre. Og her står der believe. Nej, der er stået hello her. Og så er der de små her, som man stemmer først. Og så kan man skære ud med de små her. Og det har jeg også gjort. Og nu skal jeg bare sætte her. Jeg pakker lige den her væk. Sådan der. Hvis vi tager bare den ene af dem her, så ser den sådan ud. Jeg har stemplet først, og så har jeg så skåret den ud med dejsen, der hører til. Ligeledes, jeg har skåret belief ud først, og så gør vi lige det, at vi putter en på her. Gør rundt i kanterne. Der. Det her rundt i kanterne her. Der er snart ikke mere lige min følelse som om. Sådan der, så lige ned langs de brede stykker, der er hernede. Gør vi lige sådan her hen over hånden. For at få det overskydende lim af. Og så sætter vi den her på. Og så står der, believe in yourself. Ja. Dem har jeg så lavet nogle stykker af. Og så har jeg lavet nogle stykker af dem, der hedder hello. Og så har jeg taget den her beautiful. Sådan der. Og så har jeg taget den her big dream eller follow your dream eller dream big. Det bestemmer man selv, hvad man vil skrive der. Sådan der. Jeg skal lige have en sorg med en kaffe et øjeblik. Og så havde vi jo selvfølgelig alle de her blomster her, som jeg har skåret ud. Sådan der. Derudover så har jeg lige lavet nogle ekstra, der hedder For You og sådan nogle her. Det er fra samme kit.
Sådan der. Og så har jeg dem her. Det er fra et kit, jeg har... Eller ikke et kit. For et stempelsæt, jeg har fået på et tidspunkt. For lang tid siden. Men jeg kan simpelthen ikke huske, hvor jeg har fået det fra. Den ser sådan her ud. Og så har jeg så klippet den lidt ud her. Bare lige for at vise, hvad det er for nogen. Men jeg har proppet det over på en akrylblok, så vi skal have stemplet lidt. Det er sølvpapir. Sølvpapir er det jo så ikke, men det er sølv, og det er karton. Det er simpelthen den her, der hedder DCWB Solid Silver Matte Stock. Stak. Jeg synes godt nok ikke, den er særlig mat, den der. Men der er alt muligt inde i her. Super fede. Og der har jeg taget den her, der er totalt shiny shiny. Så ja. Jeg har masser af fine. Og som sagt, så har jeg bare brugt ganske almindelig hvidt glat karton fra hobbyboden. Sådan der. Så nu synes jeg da, at vi skal gå i gang med at lave nogle af vores kort. Hvis vi starter med dem der. Der var 4, 1, 2, 3, 4. Sådan der. Der kan man jo lægge dem på forskellige måder. Du kan have dem sådan her, så det er på højkant. Eller du kan sætte dem hernede. Eller du kan lave et kort, der ligger den her vej. Eller den vej. Jeg vil gerne have mit kort til at ligge ned den her vej. Med mit papir der. Så det jeg gør, er at jeg tager min lille roller her. Lille den så ikke. Det er min store EZ runner. Og så lader jeg lige et par streger ned her. Sådan der. Kan lige have brugt den rigtige side. Så putter vi på her. Sådan der. Så kan man poppe den her på. Believe in yourself. Eller. Follow your dream. Og så kan vi også lige have en blomst på. Så kan vi bare lige finde ud af, hvor vi skal sætte blomsten. Måske dream big til den her. Det gør vi. Så vi putter nogle puder på her. Men der limer jeg den rigtigt på. Jeg finder lige nogle puder her. Dem har vi herinde. Med. Jeg har så nogle her fine nogle her. Bare lidt af hver. Og de er lige høje alle sammen, så det er bare at putte nogle stykker på. Sådan der. Typisk de donner til at få i dag. Sådan der. Så skal vi finde ud af, om vi vil have, hvordan vi vil have blomsten, om den skal være sådan, så den ligesom buler ned af her og går op, eller skal vi vente den anden vej, eller... Men jeg tror, vi sætter den her. Sådan der. Den her, der putter vi lidt fladere puder på. Der har jeg sådan nogle her. Kan vi lige have det her? Lige det væk, så jeg kan putte mine ting her bag. Sådan der. Kan vi se, om de kan være inde under her. Det kan de godt. Men lad os lige klippe den lidt til. Lad os se, om det kan passe, de her tre her. Oh. Der var en. Der var to.
Den næste skal så lige være lidt mindre her, kan jeg så se. Sådan der. Sådan der. Dream big. Sådan der. Den sætter vi på her. Og så sætter vi den her. Dream big. Og den limer vi bare på. Med ganske almindelig bobbinder lim. Sådan der. Det er så det første kort. Jeg lige passe på det her, jeg har lagt herop. Der er lidt vådt her. Sådan der. Vi tager det næste i rækken. Så du kan jo godt tænke mig faktisk, at den står op. Så der var vist ikke lige mere af den der tilbage. Det gik stærkt. 2 sekunder, jeg henter lige en anden lige. Jeg har nogle af dem her. Det er samme, samme slags. Bare i mindre størrelse. Så den tager vi bare. Sådan der. Sådan der. Som sagt vil jeg godt have den til at stå op. Sådan der. Det var da utroligt. Så er det bare med, om vi skal tage en blomst der, eller vi skal tage sådan en her blomst her. Den skal næsten være der. Og så kunne vi tage en. Sådan en der måske. Og hallo. Så skal vi nok fjerne den her. Beautiful. Kan den ligge ned af. Sådan der. Det tror jeg meget godt. Ja. Lad os hoppe ud i det. Jeg har nok flere af de der store dutter her. Sådan er. Dem er slet ikke af. Gode ting er også lige at prikke på dem. Eller finde noget hårdt, og så tage dem op med. Sådan der. Så vil vi gerne have blomsten, men den her vej. Vi putter den her på med et par puder. Skal vi lige se her. Så bliver vi også lige nødt til at klippe noget af her.
men altså, de er lidt for store. Og det går jo ikke. Det gør sådan her, og så havde vi lige den lille streg hernede. Der kunne vi se her. Sådan der. Og det er til at spole i filmen, hvis der man er utålmodig. Sådan der. Det er sådan, vi skal sætte den her, eller vi sætter den sådan her. Så sætter du den der. Sådan. Tag nummer 2 kort. Vi tager det næste. Skulle vi prøve at lægge den sådan her? Og så bare tage den her, der hedder For You. Og så er der ikke en blomst på. Sådan der. Det kunne man da godt. Det gør vi. Kan vi se, jo, man er den rigtige vej. Den her gang propper vi en lidt fladere på her. Sådan der. Så kunne man også proppe nogle hvad hedder de, Nova Drops på, hvis man har lyst til det sådan rundt omkring her. Eller måske noget glitter. Eller nogle perler eller diamanter eller hvad man nu har lyst til. Sådan der. For you. Ja. Så tager vi en mere. Så lægger vi den. Og skal vi se. Vi har den her vej, vi har den her vej, og vi har den her vej. Så skulle vi måske stille den op. Og sætte den anden vej her. Sådan der. Bare for at vi har nogle anderledes kort, så de ikke er ens. Så kan vi tage den her. Sådan der. Og hvad kan vi så tage her? Måske sætte den her lidt højere op. Sådan der. Og lad mig se, hvad har vi så? Skal det være en for you igen? Eller skal det være... lad mig se. Nej. Måske den her. Nej. Skal den næsten lægge sådan noget sådan der. Jeg tror bare, vi gør sådan her og siger for you igen. Sådan der. Yes, det gør vi. Nogle gange kommer jeg lige for langt ud her. Sådan er det jo. Sådan der. Sådan der, tror jeg bare, vi limer direkte på.
Som man kan se, så er det akvarelpapir. Akvarelpapiret, det er også købt hos Hobbybåd. Der har jeg købt en stor pakke. Så tager vi den her på os. Og der ville det måske være meget godt, hvis der man lige havde et par sten og lige kunne putte på. Sådan der. Så skal vi have de næste fire. Og det er samme størrelse som før. Nu tager vi dem her. Der hedder 3,5 gange 2,5. Og husk nu, det er tommer, vi kører i her. Jeg tænker lidt, at vi skal have en her, cirka midt på, men ud til den ene side. Nej, ikke den der. Sådan der. Og believe in yourself. Nej, den skal næsten ligge ned. Den skal vi lige have her, tror jeg. Her. Måske. Nej, det ved jeg ikke lige nu. Det må vi lige kigge på bagefter. Det kan jo også være en af de der tekster, vi havde fundet frem her. Hvis vi tager den der ind på her og skriver for someone special. Det kunne man jo gøre. Så den finder vi lige frem her. For someone special, der er der. Vi kan den her væk. Og så tager vi den sorte og så frem. Jo, det var, at vi lige skulle lime det her på først. Det skal nu også lige hurtigt gøre. Sådan der. Nå, fik jeg lige rykket lidt for meget. Lige meget her, det går ikke. Sådan der. Og så tager vi et par plader puder her. Sådan der. Den lige her. Sådan der. Og så tager vi den her. Kan vi lige sørge for, at den sidder nogenlunde lige. Det tror jeg, den gør. Så kan vi jo lige prøve at teste den. Det andet stykke tang her. Lad os lige se. Ej, det sidder godt nok lidt skævt. Vi prøver der. Det er stadig, det ser skævt ud. Det er nok bare mig, der er skæv i hovedet. Vi prøver. Den rigtige vej. Jeg tror lige, jeg skal have min vådserviet her. Og lige tørre af her, så vi ikke får det op på vores fine blomster. For someone special.
Sådan her. Man kunne måske også godt proppe ind for you. Nej. Eller skulle den der have været op over? Nej, heller ikke. Nå, så er den næste. Lad os kigge. Lad os se, hvad vi kan få ud af det her. Jeg tænkte lidt, at den skulle måske... Det var da utroligt med den hoste her. Believe in yourself. Der er kommet lidt lim herude på den her, kan jeg se. Men også skal vi have... Follow your dream. Jeg tror, vi tager den her først. Så vi sætter lige den her på. Sådan her. Lukker vi lige den der ned, når det er, de kommer ud over. Jeg sætter lidt ned, det er bare her. Jeg kan næsten have den her. Sådan der. Vi tager en pude her så. Nogle gange er de bare så dumme, så de er dog nok til at få af. Sådan der. Den her tror jeg også, vi tager puder på. Sådan der. Sådan der. Så den næste. Vi havde to, der ligger ned. Havde vi ikke det? Nej, vi havde også en, der stod op. Jeg tænker lidt, vi skal have den her. Follow your dream. Og en blomst. Det kan vi sagtens. Jeg tror lige, at vi ved mere på ud over i kanten her. Kan vi have nogenlunde i midten her? Jeg tror, jeg er meget godt der. Vi putter nogle puder på den her også. Sådan der.
Ja, lidt dumme fri. Så sætter vi noget cirka her i midten. Det passer nok meget godt. Der er også en skumfarve på den. Hvor har jeg den anden der? Der. Så det var lidt nemmere. I har pladset her. Så vi sætter den sådan her. Og så limer vi den her på. Sådan her. Så den næste her. Jeg synes snart, vi skal til at bruge en af dem her også. Jeg synes bare ikke lige, de helt matcher de firkantede her. Men nu hvis der vil det gennem sådan her. Hjerte på her. En blomst, den var godt nok meget lysrød, den der. Sådan der. Og nej. For you. Sådan her måske i midten. Nej, jeg tror vi sætter den der. Og herover. Der. Der. Og her. Det så faktisk meget godt ud. Så det gør vi. Og når vi er færdige her, så skulle vi gerne have lavet omkring de 20 kort. Det er jeg jo lidt spændt på at se. Jeg limer bare dem her på. Så er vi det næste. Skal vi ikke lege med de aflange her lidt? Så tænker jeg, at vi skal have sådan en her. Og for someone special, tror jeg, skal heroppe og sidde. Ja. Og believe in yourself. Og en lille blomst. Det er måske meget pænt at bare gøre det sådan der måske. Bare løfte lidt højere op. Nej, ved du hvad, vi gør det her. Vi gør det.
Vi kan se. Cirka midt på her. Sådan der, vi putter pude på her. Vi putter lige en ekstra på. Fordi jeg tænker også, at det skal lige hejses lidt op. Oh. Sætter vi blomsten hernede. Sådan der. Og den der, der skal vi lige have klippet. Så er vi der. Der. Og. Der. Nu, den sidder stik fast. Sådan der. Sådan der. Man kunne også godt farve ind imellem her. Der hvor det hvide er. Men ja. Det synes jeg ikke. Man kunne også godt farve kanterne. Eller proppe noget folie på. Eller et eller andet andet. Det er jo helt op til en selv. Sådan der. Den bliver meget fin sådan. Så vi sætter en hernede. Sådan der. Follow your dream. Sådan der. Jeg synes, det er en meget sjov udfordring, den her. Det er ikke lige en, jeg har prøvet før. Så jeg synes, det er vildt sjovt også, fordi selvom at du sætter dine ting på nogenlunde samme måde, jeg tror bare, at vi er med den her fast nede her. Eller ikke på samme måde. Du har kun de samme produkter, du kan bruge. Og alligevel så bliver de bare så meget anderledes alle sammen. Og det er jo det, jeg synes, der er fedt. Ved den her udfordring her. Det er, at man kan få det til at se så anderledes ud. Selvom det er akkurat det samme, du sidder og bruger. Og nu udfordrer jeg lidt mig selv, så jeg har brugt den samme blomst hele vejen igennem. Udover også den lange selvfølgelig. Så. Ja. Måske vi skal prøve en af de lange nu her. Skal vi nok sætte den anden her. Sådan der. Ja. Og så skal vi have en, der hedder Hello. Kan vi høre den lidt højere op, måske? Kan vi sætte Hello indover? Hello, beautiful. Ved du hvad, der skal slet ikke nogen blomst på. Det skal bare være sådan der, tror jeg. Yes. Man behøver jo heller ikke have blomsterne på, jo. Det er jo op til en selv, hvordan man vil have det.
Sådan der. Der vil jeg godt have puder på. Nu skal de her klippe op her. Jeg skal lige have en lille en mere derinde i. Jeg kan sætte den her, hvor var den der. Hello, beautiful. Så det kan sagtens være simpelt, og så bare være så fint alligevel. Hvor det? Sådan. Lad mig se. Det bliver for stort. Jeg tænker sådan en her. Så har jeg også lige det her stempel her. Jeg kunne sætte ned her. Thank you so much. Måske sætte en blomst op her. Nej. Her. Sådan der, det tror jeg, vi prøver. Sådan der. Så det var spændende at se, om det så ved det her. Vi tager lige det der papir igen, og lige prøver at stemple på det først. Det første gang, jeg bruger det. Det er fint. Ej, det ser godt ud. Dem tror jeg, jeg skal have lidt flere af. Vi sætter den midt. Jeg tænker, kan man så ikke have sådan en her blomst på her? In yourself. Det kunne man måske også godt. Ja. Ikke helt dumt. Måske lidt højere op. Nej. Men hvad, vi sætter lige den på. Jeg klipper det ned igennem her.
Det vil slikke af. Den skalper af. Sådan der. Det putter vi den her på bagefter. På den anden en. Vi har nogle stykker jo tilbage. Sådan der, og så tænker jeg måske lidt skrat her. Ja, lad os prøve. Så den her. Sådan der. Jeg tror, jeg laver nogle flere af de der med thank you so much. Sådan der. Jeg har sat lidt skævt mig. Det gør heller ikke noget. Det blev fint. En mere. Hvis der kan den stå den anden vej også. Det tror jeg godt, den kan. Lad os lige prøve den. Sådan der. Nej, så bliver du ikke sådan, som jeg godt ville have haft det. Nå. Hello, beautiful. Den tror jeg, vi har. Believe in yourself. Og en blomst. Yes, det gør vi. Det er lidt sjovt at lave det på samlebånd på den her måde her. Det er sådan lidt samlebåndsagtigt. Nå, den havde ikke sat fast endnu. Det så nu også meget sødt ud. Det gør vi. Sådan der. Ja. Det er den sidste af dem her. Og så er der lige fire af de små. Så jeg tror,
tror jeg fjerner dem der. Sådan der. Og skriver vi. For you. Sådan der. Og en bitte blomst. Ja, det passer meget godt. Whoopsie. Sådan der. Og så er de sidste fire her. Sæt dem på der. Blomst her. Ellers skal vi sætte den hernede. Her. Nej, den skal sidde der. Sådan der. Det er for, jeg stresser lidt over det her. Sådan der. Og så den her. Thank you so much. Og vi tager den. Her. Sådan der. Jeg tror, vi tager sådan en her og prøver lige at skrive det først. Ej, det blev ikke så godt. Det blev ikke godt. Vi tager lige et nyt stykke. Sådan der. Det der. Sådan der. En mere. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg vil så gerne have en af de her aflange på her også.
Jeg synes bare ikke, de passer til. Niksen, biksen. Hello. Beautiful. Og en flower power. Yes, det gør vi. Sådan der. Sådan her. Kan vi lige have en mere. Og som sagt, så har jeg jo bare taget et A5 karton. Og så bare foldet det. Sådan der. Så vi tager den her. Sådan der. Der. Det tror jeg, vi gør. Vi løber tør på de andre. Skidt lidt med det. Jeg tror bare, at jeg lader den være sådan der. Den er fin sådan. Så bakker vi lige alt det her væk her. Og så skal vi lige se, hvad vi har fået lavet. Det var en. Det var to. Det var tre. Det var fire. Med de små. Fem. 6, 7, 8, 9, 10, 11, og 12,
Jeg putter lige en blomst på der. Det var 12, tror jeg nok, vi kom op på. Sådan der. Og det var så med de aflange her. Tretten. 14. 15. Og 16. Med de lidt større firkanter. Sytten, 18, 19 og 20 med dem på skrå. Skal vi lige tælle efter for at se, om det er rigtigt? 4 med dem her. 8, 12 plus 8, det er 20. Så har vi simpelthen 20 pæne kort her med kun et stykke karton. Nå, hvad siger I? Kan I slå den? Vi ses derude. Og rigtig, rigtig god fornøjelse. Hej hej!